glad for velkomstdrink. Fuck, hvor fedt. Nej, er det ikke lidt tidligt? They're on the range. They're under 21. And I want three drinks. Okay, stop. Det er din fødselsdag. Mm, og det er en svenske madame, vi må ikke finde det. What do you want? Young girl, gold dress. We found her on the upper deck. Var det en sjov aften? Hvorfor er du ikke trusser på, Silla? Har du været sammen med nogen? When will the police be coming? Ma'am, we're on international waters. There is no police. Did you have something to drink tonight? Yes. No. Vi skal nok klare det. Vi. Det er flot. Rejseforsikring. Jeg har brug for noget politi. Hvorfor fanden passer I ikke på hinanden? Der sker bare et eller andet op i en zone, der er ked af det. Så kan man ikke være sammen på sig selv. I'm her mother. I need to know what you're doing. I am head of security on a 90,000 ton vessel that right now is headed into a tropical depression. You want to tell us what happened? Come here, I'll take it. Please, men lad mig for munden. Men hvis du ikke gør noget ved det her, så kommer du til at fortryde det resten af dit liv. Det ved du ikke, det skider. Det ved jeg aldrig. Er du ikke klar over, hvad de har gjort ved Sille? Hvad fuck snakker du om? De går bare. Go and take care of your daughter. This is me taking care of my daughter.